hos Siumut hovedkvarteret i Kadua. Jeg står sammen med Hans Peter. Hvad synes du om resultatet? Hvad synes du om status? Vi ved ikke helt, hvordan der er nogle områder, hvor vi har lidt fremgang og tilbagegang, men vi mangler stadigvæk de store byer, men derimod så synes jeg, at der er nogle ting, som vi kan være glade for, og det kan vi se, at det går meget fint her. Der er stadigvæk god positiv energi herinde, og det gør vi også altid. Vi har bemærket, at der er nogle tilbagegang i de enkelte byer. Hvad tror du, at det skyldes? Vi har stået i koalition og har foretaget nogle store beslutninger i form af nogle store lovgivninger, og disse lovgivninger har ikke endnu indvirket i samfundet helt endnu, og det har folk ikke, og folk har ikke mærket de positive indvirkninger, der skal til, så vi havde også forventet det, at det skulle ske. Har vi måske været uklare, eller hvad kunne det skyldes? Nej, vi har været i gang med nogle nødvendige og det ting, der skulle til med hensyn til lovgivningen. Men vi fortryder ikke noget omkring det arbejde, vi har. Vi har været i gang med nogle store og nødvendige ting, der skulle tages, og det er det, vi har gjort. Og det seneste 1 år eller 2 års, det næste 2 år, vil det kunne mærkes i samfundet. Aki-Matilda har flyttet over fra Siumut til Nalerak. Er det måske... Jamen, ja, det er rigtigt nok, at hun har fået en hel masse stemmer i Siumut. Ja, det er første gang, at det er ikke helt det samme med, at det sammenligner Inatsisartut og folketingsvalget. Så jeg ved ikke, om der er en direkte forbindelse med det. Hvilke forventninger har I til valget? Nu har vi set det, vi har set, og det skal vi være påpasselige med i det videre arbejde. Vi havde forventet en tilbagegang. Det har vi allerede drøftet, at det var en mulighed, men vi håbede selvfølgelig, at det ikke vil ske. Men derimod har vi allerede set, at det vil ende, som vi havde bekymret om. Havde I ellers gjort noget at undgå tilbagegang? Nej, vi havde forventet det, men vi vurderer altid mulighederne hver dag, og vi har prioriteret under valgdebatterne, at vi skal drøfte om det, vi kan realisere. Vi skulle ikke holde en hel masse valgflæsk. Vi holdte valgdebatten som noget, vi holdte løfter, som vi kan løfte, som vi kan realisere. Så nu er vi endt i den situation, og så kan vi tage den derfra. Hvordan vi bruger resten af aftenen? Jamen, som altid vi har gjort i Siumut, med Siumut-musik og glæde. God fest. Tak. Så er vi færdige fra Kadua, for det der er holdet tilbage til studiet. Fra Kadua så er vi tilbage i studiet. Så skal vi gå over til Nalerak, til vores kollega Maria Kuitit. Der holder nok fest derovre. Jeg vil besøge igen Nalerak, hovedkvarteret her i Nuuk, som er i jubel med de sidste informationer og resultater. Jeg står sammen med Naleraks formand Pelle Broberg. Hvad er det, der er gået godt? Jamen, jeg tror, det er, at vi vil gerne have hele kysten med til udviklingen, og det har kysten hørt. Natten er unge endnu. Hvilke forventninger har I? Jeg vil ikke estimere noget endnu, men jeg kan sige, at hvis vi kigger på fremgangen, og vi ønsker en stor inddragelse,
Efter vi er færdige med at få resultaten, så vurderer vi igen. Så jamen, vi er meget glade for, at folk er ude i kysten, i mindre bosteder, er glade for Naleraq. Men du som formand for Naleraq, at I fører i det enkelte bygder. Hvad er det, der er gået så godt? Hvad var succesen i det? Vi havde ikke gjort noget særligt. Vi har en grundlæggende formål og ønske om at inddrage, uanset hvem der var formand i fremtiden i partiet. Så man havde ellers måske forventet, at efter hans indoktion var gået væk fra formandsposten, at bygderne ikke vil følge med. Men intet er ændret. Vi har den samme ønske om, at vi skal prioritere Grønland i hele kysten. Det seneste tendenser og i forhold til tendenser i andre internationale sammenhænge, er I overrasket over omkring det resultat? Ja. Jamen, der har været, vi kunne fornemme, at man har gået efter nogle bestemte personer, og ud fra den tendenserne uden for Grønland. Men jeg er glad for, at folk har kigget på selve politikken. Hvilke forhåbninger, eller hvilke forventninger har du til i aften? Jeg kan love, at vi skal have det sjovt, fordi vi kan allerede se resultaterne, hvordan det ser ud. Vi har haft meget travlt de sidste 5 ugers valgkamp. Nu skal vi se, nu kan vi se lyset i enden af tunnelen. Jamen, vi skal nok være her indtil vi slutter af. Tusind tak for, og vi tager tilbage til studiet. Vi siger tak for indslaget. Det ser ud til at have det sjovt hos Naleraq. Ja, det gør de. Nu har vi set på hele landet, og vi har også snakket med Bavia Nielsen, og han nævnte blandt andet fiskeriloven, den nye fiskerilov. Hvis vi vender lidt tilbage til den her fiskerilov, altså hvor stor magt har den egentlig? Ja, der er meget fokus på det kystnære fiskeri, især hellefiskfiskeriet i den nye fiskerilov, og det er en stor ressource. Inde i Uummannaq-bugten er der rigtig mange hellefisk, også i Uummannaq-slugten. Så hellefiskekvoten, når man nu kan begynde at handle med dem. Altså, det var det, som Bavia snakkede om. Den her nye fiskerilov, som er trådt i kraft, den er mange, som ikke var så glade for. Og Bavia Nielsen, altså vi har stadig ikke set nogle tal endnu i større stil. Men Bavia Nielsen, som har fulgt med i rigtig mange år, han nævnte, at den her fiskerilov får folk til at flytte fra de etablerede partier. Og Jens Nabat, han kommer også fra Upernavik, og ud over hellefisk, så er der også en hel masse narvaler omkring Upernavik. Og dem snakker Jens Nabat også meget højt om, at det blandt andet kan være derfor, at det her, der er meget centralt rundt omkring på kysten af hellefiskfiskeriet, og også brug af andre levende ressourcer, altså at de også tager på hellefiskebestanden, at det alle sammen spiller sammen. Og så hvis vi kigger på Sydgrønland, altså tidligere, ja, Sydgrønland, det kan man godt sige er en Siumut-bastion. Henrik Nielsen, Henrik Lund, Aqarok Rekut og Junnu, de kommer alle sammen fra Sydgrønland. Og Simon Simonsen har også været borgmester i Qaqortoq, hvor han repræsenterede Siumut, men nu stiller han op på vegne af Naleraq. Siumut har været en Siumut-region, men så kan vi se, blandt andet i Nanortalik, at demokraterne er gået meget frem. Vi har ikke fået tallene fra Qaqortoq endnu, men kan man forestille sig, at folk er flyttet fra Siumut til demokraterne?
altså under Junnes tid, altså under Henrik Lunds tid og Aqarorqs tid, altså der var det Siumut, hvor Siumut altid lå over 30%. Ja, hvis vi lige vender tilbage til Uummannaq-slugten, hvor Jens Frederik Nielsen har fået en hel masse stemmer i forhold til tidligere valgperioder og i forhold til tidligere valg i fiskerispørgsmål. Især i forbindelse med, at man har drøftet fiskeriloven, så har Jens Frederik snakket med store bogstaver, og også omkring Uummannaq-området, når man sætter sin lid så meget til Hellefiskeriet. Så har der været mange kritiske røster omkring fiskeriloven, og det kan sagtens også være medspillende til, at demokraterne ikke vil gå med til at godkende eller vedtage fiskeriloven. Altså det er de folk, der er hos dem, som de beskæftiger sig med i hverdagen. Det kan være, det alle sammen spiller ind. Nogle af dem, der får flest stemmer, det er dem, som skal prøve at indgå en regeringskoalition. Er der et fortilfælde i historien? Der er kun en enkelt gang, hvor et parti, som fik flertal, ikke kunne danne regering. Og det var under Lars Kemnitz tid, hvor de fik det første parti, men så var det ud over Atassut, hvor man gik hen over hovedet på Atassut, hvor Siumut og IA dannede koalition, og Atassut var ellers det største parti, man kom i opposition. Fordi det har ellers altid været sådan, at det er det største parti, som danner regering. Vi har fået nogle flere tal, Tora. Hvor er det, vi har fået tal fra? Vi har fået tal fra Qaanaaq, og de ser sådan ud. I Qaanaaq så er Siumut gået en lille smule i fremgang med 5,3%. Naleraq er gået i fremgang med 12,7%. Inuit Ataqatigiit er gået nedgang med 14,0%. Atassut er gået en lille smule i fremgang med 1,9%. Demokraterne er gået i fremgang med 4,7%. Og Qutlaq har fået en enkelt stemme. Og det her er også interessant, så vi viser lige de personlige vælgere i Qaanaaq, og den, der har fået flest stemmer, det er Ujut Olsen fra Siumut, og dernæst er det Alaratjaq Perry fra Siumut, og så er det Mikisoq Thomassen fra Inuit Ataqatigiit, som har fået 50 stemmer på tredjepladsen. Og her kan vi så også se, at dem i Nordgrønland, altså der er flere fra Nordgrønland blandt den her liste, som er i top 10. Men Siumut har fået en del stemmer. Det er det, vi kan se her. Hvis jeg lige viser den tidligere, hvor man kan se, hvilke parti, der har fået flest stemmer. Hvad synes I om dem, Gruppe Kleist? Hvad har du af kommentarer? Ja, i Qaanaaq, så er det ligesom i gamle dage i gåseøjne. Altså, de har stemt, som man gjorde i gamle dage, hvis man ikke lige skal tænke på Naleraq, som er kommet en del i fremgang. Så folk fra Qaanaaq og de omkringliggende bygder, der er det op til 74%, som har været nede at stemme. Og så skal man også sige, at demokraterne har fået en lille smule fremgang, og Siumut har også fået en del fremgang, og også selvfølgelig Naleraq. De fremstiller jo sig selv som, eller de har gået til valg på at være fiskernes og fangernes parti. Jens Sæder? Ja, Siumut er gået frem der. Det er noget, der er meget mærkbart. Også Naleraq. Jeg har lidt svært ved at forstå, IA er gået tilbage. Fordi Mikisoq, der tror jeg ellers har lavet et rigtig godt stykke arbejde, og Mikisoq kommer fra IA og har været i Inatsisartut, har leveret en meget gedigen indsats, men de her nye
Ujut Olsen og Adaretjab Pede, som også kommer fra Qaanaaq. De følger godt med i forholdene Qaanaaq i hverdagen. Så det er dem, der arbejder med at følge med i forholdene Qaanaaq i hverdagen, og de er heller ikke bange for at tale højt. Og Nadaraq har også lavet en del op i Qaanaaq, og det er også et fangersamfund. Så det er ikke utroligt, at netop de er gået i fremgang. Her kan vi så også se, at det er Jens Frederik Nielsen, som også har fået en del stemmer. Fordi der er jo også en del fra Nordgrønland på den her liste. Gubik, ja, Jens Frederik. Han er vist hele tiden været blandt top 10 på de personlige lister. Han har også været nummer 1 flere gange. Så demokraterne, altså nu må vi se, hvordan det ender, når vi får tallene fra Asia Danuk, hvad der kommer til at ske, men indtil nu, så lader de til at være førende, altså både demokraterne og Nadaraq. Ja, og så holder vi lige her, og så skal vi lige tilbage til Noah og Nunu. Værsgo. Ja, Erik Jensen. Jeg tager altid fejl af Nielsen og Jensen. Men nu skal vi til Erik Jensens by, og det er Sisimiut, hvor vores medarbejder Ole Petersen, hvor er du mon henne? Ja, jeg er i forsamlingshuset, eller vi er gået fra forsamlingshuset til Hotel Sisimiut i restauranten i Narsarsuaq, hvor vi nu er inde, og her er Sisimiuts Siumut-afdelingen, hvor jeg skal tale med lokalformanden, hr. Frederiksen. René, hvordan har I det her til aften? Det går rigtig godt. Vi prøver at besinde os, og så bliver det også lidt højt, og så synger vi sange. Så vi bruger aftenen på en god måde. I har nok lagt mærke til, så eftersom tallene er kommet ind, at Siumut, at tallene er gået tilbage i tallene. Hvordan synes I om det indtil nu? Ja, vi har set tallene, og ja, det sætter selvfølgelig nogle tanker i gang, men den politik, vi prøver at indføre, den er ikke så let. Så når det handler om pension, når det handler om trafik, og når det handler om noget andet, så er det de ansvarsområder, som vi har prøvet at tage til os og arbejde med. Da der blev udråbt valg og indtil nu, så har jeg haft ret travlt. I har været ude at føre valgkamp, og der er flere, der er stillet op på vegne af Siumut i Siumut. Men hvordan har det været for dig? Ja, det har været en anstrengelse, men jeg har flere kræfter, end jeg troede. Og det er også beroligende på en eller anden måde at være nået hertil. Der er ret mange mennesker, der har været kandidater for Siumut, men nu har vi jo også kommunevalget, som står for tur. Men nu er det jo blevet nat. Hvad siger du? Ja, nu er det jo blevet nat allerede. Hvor længe har I tænkt jer at være her? Ja, det er hverdag, så jeg tror godt, vi kunne have været flere, hvis det var op til en weekend. Men det er en dejlig dag. Rigtig dejlig dag. Og så har I band på, ja. Ja, vi har en, der hedder Frederik Enoksen, som spiller musik for os. Det er rigtig dejligt. Hvad tid var det, I kørte ind til? Ja, vi kørte for indtil 2 minutter siden. Ja, jeg kunne ikke lige høre det, fordi der blev larmet i baggrunden. Men så selvfølgelig følger I med, når I går herfra. Ja, det kan godt være. Det kan være, at I bliver smidt ud herfra. Men så fortsætter vi måske festen et andet sted. René Lennart, lokalformand i Sisimiut. Tak fordi vi måtte være inde hos jer. Vi ses
fra folk fra Sisimiut og alle de andre. Vi siger tak til Sisimiut, og det blev allerede sagt, at i deres lokal, at man har det sjovt lokalt, at man er fælles, eller festen stopper. Kan man sige, at festen måske er begyndt at stoppe de andre steder? Altså, det skal jo køre indtil klokken midnat. Ja, når man er forsamlet på de her offentlige steder, så er der grænser for, hvor længe man kan køre, fordi de lukker jo midnat på en hverdag. Så jeg tror, der er flere steder, hvor det bliver lukket ned. Men på landsplan vil det jo også på flere tal. Vi har allerede en formodning om, at det godt kan tage lidt længere tid at få de sidste tal med. Det er sådan, det ser ud til at forholde sig til at være. Så det ser ud til, at vi kommer til at være en del efter klokken midnat, og måske også en del efter klokken 1. Vi skal vente. Ja, vi er nu fået optalt 44%, og tallene viser også, at Siumut er gået i tilbagegang, og også IA. Når man kigger på verdenspolitikken, når der er en stor taber, eller når man mister et stort procenttal, altså så trækker formændene sig tilbage. Altså vi kan ikke sige noget om, hvordan det står til med de her partier her i landet, men er der en historie med det? Ja, det er altså også sket her i landet, at partierne har skiftet deres formænd ud. For eksempel i 2009, så var det for første gang, bare i løbet af det første år i selvstyret, så mistede formanden i Siumut, så mistede Siumut deres formand. Og Kim Kielsen blev også formand for Siumut dengang. Og i den tid, så har Inuit Ataqatigiits formand også blevet udskiftet. Nu er det Siumut og Inuit Ataqatigiit, som altså indtil de foreløbige tal er gået en hel del tilbage. Men vi ved stadig ikke, hvad den endelige opgørelse kommer til at vise. Men det bliver spændende at se, at de her to partier, som indtil nu har været de største, ja, og de har været indgået i regeringskoalition. Ja, IA har 11, Siumut har 10. De har været 1 og 2, hvis de skal skifte. Altså, hvad skal der så ske med formændene? Det vil også være spændende at se i den nærmeste fremtid. Men vi ved ikke, hvad der kommer til at ske. Der er stadig flere tusinde vælgere stemmer, som skal til at blive optalt. Og Ilulissat har også over 5.000 borgere, også i Sisimiut og Maniitsoq og Nuuk, altså de største byer, de har også en hel masse vælgere. Og hvor stor en forandring de kommer til at skabe, det ved vi ikke endnu. Men hvis tendensen fortsætter, så vil det spændende være, at de her, altså så kan der ske et eller andet med partiformændene. Ja, når vi ser tallene, så taler vi hurtigt om hvad tallene viser, og vi ser også på stemmeprocenten. De har været ret høje indtil videre. Vi får at vide. Ja, vent lidt. Vi får lige noget i ørerne. Vi sender jo en live udsendelse, det skal vi lige huske på. Vi sender en live udsendelse. Ja, vi har haft en stemmeprocent på over 70% flere gange. Sidste gang var det på landsplan 69%, og det ser ud til at ændre sig. Det er også mange spændende tal, som vi lige har fået ind. Ja, vi har fået tallene fra Ilulissat. Tora, værsgo. Ja, nu skal vi til at vise Ilulissat, og her kan vi se partierne, dem tager vi lige først, og demokraterne er gået frem med 22,3%. Nadaraq er som de næste gået frem med 18,2%. Inuit Ataqatigiit er gået tilbage med 12,9%. Siumut er gået tilbage med 19,3%. Atassut er også gået ned med 2,7%.
Og Rusland har fået stemmer, og de har fået 0,8% af stemmerne. Og så skal vi se de personlige stemmer, og det er de top 10, som vi skal se. Og Ilulissat, der er det Jens Frederik Nielsen fra Demokraterne, som har fået flest stemmer. Og den næste, det er Aki-Matilda Høegh-Dam fra Naleraq. Og den tredje, det er Muti Borg-Pegede, som har fået 246 stemmer. Tallene, hvilke tanker sætter de i gang hos jer, Kubik, Kleist? Og Gregor Emersen er nummer 4. Det er også noget, man skal bide mærke i. Adasutti har ikke haft så mange stemmer, eller blandt top 10 i de personlige stemmer. Så det skal man lægge mærke til, at han er med her. Og det er jo også, og i Diskobugten så er stemmeprocenten på 76%. Ja, jeg har fået at vide, at vi nu står klar med Demokraterne. Lad os lige se på dem. Jeg står her i Demokraternes hovedkvarter i Nuuk. Hvordan har I det? Vi har det så godt. Vi har det så. Det er helt utroligt. Vi kan næsten ikke tro på den fremdrift, vi har fået. Jamen, vi kan også fornemme, at vi har fået fremdrift i alle steder. Hvad skyldes det? Det sidste 4 år har vi kæmpet meget, meget hårdt, hvor vi var kun 3 mandater i den så dødt, men vores arbejde og vores forslag har været fyldt meget, så jamen, nogle gange føler vi, at vores indsats ikke bliver bemærket, men vi kan se, at vores arbejde har blevet set nu, at det giver på det. Er det overraskende, at I får så meget fremgang? Jamen, det er selvfølgelig overraskende. Men fiskeriloven, den har vi kæmpet en del om, og det synes jeg, at det formanden spiller en stor rolle i forbindelse med det. Vores sejr i Ilulissat betyder så meget for os. Og det tror jeg, at alle kan se, hvor meget det betyder for os. Og jeg kommer selv fra Ilulissat og har stor for hjerte at kunne se, at Demokraterne er det største Ilulissat. Vi skal nok give hele armen. Det forpligter os. Vi har allerede fået 45% nu. Hvor håbningsfuld er I? Ja, det giver ekstra energi til det hårde arbejde, der er på vej. Vi er meget forhåbningsfulde nu, hvor vi har nået til de større byer. Jeg tror, at det er for første gang, at vi er blevet modtaget så godt, at nu er vores politik endelig blevet modtaget, som det skal, vores politik. Ja, hvordan vil I bruge resten af aftenen? Jeg har siddet sammen med vores formand og drøftet forskellige ting omkring, hvordan at vi er så glade for, at vi gerne vil benytte aftenen og hygge os, men forpligtelserne, det kalder, og vi skal snart på arbejde. Formanden har altid sagt, at han altid er klar til at modtage ansvar, og vi står selvfølgelig ved siden af ham, så vi glæder os allerede. Vi siger tak til Nivi Olsen, så går vi over tilbage til studiet. Tak. Vi kigger lige på tallene igen fra Ilulissat. Dem skal vi lige få vist. Her kan vi se, at tallene fra Ilulissat, og de viser, at Demokraterne har fået de fleste stemmer. Og det er meget interessante,
oplysninger, der er. Her kan vi se en del navne, som ikke bliver vist i andre resultater. I har også bedt mærke i, at Kuno Fenker står i top 10-listen. Og Kuno Fenker kommer jo fra Ilulissat. Endelig skal vi se ham i top 10-listen. Og Kuno har været fremstående det seneste tid, selvom det er lidt han er lidt kontroversiel, men hans robuste meninger kunne måske være noget, der spiller ind her. Og vi kan se, at der er nogle andre folk fra Ilulissat, for eksempel Jørgen Rosbach fra Ilulissat, som også stiller op til Inatsisartut. Kubik, har du noget at tilføje hertil? Ja, det kommer fra Ilulissat. Nivi Olsen kommer også fra Ilulissat, og sammen med Jørgen Rosbach. Jens Frederik har vist også familier fra Ilulissat. Aqalusi Jeremiasen også fra Adasut. Aqalusi Jeremiasens vil nok ride Adasut her i det her valg. Hvis vi kigger på tallene her, at demokraterne har fået 1009 stemmer. Det er nogle store tal. Ja, det er det. Demokraterne har femdoblet nærmest, eller en femtedel har fået en femtedel af stemmerne. Jeg kan se, at Ilulissat at demokraterne indhenter personer fra Ilulissat, nogle unge, så det er nogle demokratkandidaterne kommer tit fra Ilulissat. Og så det er vist ikke den store overraskelse, at der er fremgang hos demokraterne i Ilulissat. Og vi skal også bide mærke i, at den nuværende borgmester er lige flyttet over til demokraterne. Og det er en af de ting, der kan spille ind, men det er svært at sige. Men jeg har også bidt mærke i, at Kim Kielsen også står i top 10-listen som alene fra Siumut. Det kan også være noget igen omkring det her fiskeriloven. Men vi kan bemærke, at her at Kim Kielsen har en stabil vælgergrundlag. Og den daværende Siumuter, borgmesteren, er nu flyttet over til demokraterne. Nu er demokraterne det største parti i forbindelse med Inatsisartut. Vi kan se, at det har været den tendens det seneste par år. Demokraterne, Nalerak og vi kan sige, at vælgerne fra IA og Siumut er flyttet over til demokraterne og Nalerak. Og det er også igen tendens med, at folk flytter fra de gamle partier til nyere partier. Så skal vi gå tilbage over til Nuno og Noah. Vi har fået tal fra Ilulissat, og Ilulissat er jo en stor turistby, og man har også udarbejdet turismelovgivning i det seneste valgperiode. Det har også drøftet. Det er kontroversielt. Det samme med fiskeriloven. Det har også vælgerne bedt mærke i det her Ilulissat i den sammenhæng. Jamen, folk fra Ilulissat har også kritiseret, eller turismeoperatørerne har kritiseret turismeloven omkring ejerskabsløsningen, som var
som skulle ellers se anderledes ud omkring fordeling af ejerskabet. Og det har ført, at man ændrede på den, hvor man skulle prioritere hjemmehørende. Og det blev hørt fra, der var en stor råb op fra Ilulissat, og som om men der sker også en andre ting ud over hellefisken hos Ilulissat. Der sker også en hel masse turisme. Og turisme-lovgivning gør også muligt, at man kunne lave nogle nye innovationsarbejde. Og der var også en historie omkring en fisker, der flyttede over til erhverv i forbindelse med det hele med lovgivningen. Så Ilulissat er en stor turisme- og fiskeriby, og disse to områder er blevet drøftet en hel del det sidste tid, og det har vist rykket vælgerne stort hos Ilulissat. Hvis vi kigger på demokraterne i Ilulissat, Jørgen Rosbach, ham kan vi ikke komme udenom. Og vi kan også se, at han står på top 10-listen. Hvad er det, han har gjort, at han får så mange stemmer ind? Jamen, han viste sig på god måde, og han havde en rolig tone, og holdt nogle gode, deltog ret godt i valgdebatterne, og de seneste dage, hvis man åbner Facebook op, så kunne jeg se en hel del Jørgen-tilhængere. Og det er nogle spændende tal, vi får. Så holder vi lige status, inden vi får tallene fra Nuuk. Men hvor er det, vi er hen nu? Men hvor langt er man nået med optællingen? Vi står nu her i Idræts Gottorphallen i Nuuk, hvor vi besøger valgstedet for at se, hvordan det går. Men jeg kan sige, at der er ikke lige så mange mennesker som det var i dag. Men vi kan se, dem der arbejdede siden i morges er stadigvæk på arbejde og fuldt i gang med optælling. Det tæller stemmesedlerne. Det ved ikke helt, hvornår det bliver færdigt, men jeg har ellers spurgt om valglederen om interview, fordi det har ikke tid, fordi de har travlt. Så omkring hvornår vi får tal fra nu, er det stadigvæk svært at sige, hvornår det sker. Det var det, vi havde fra Gottorphallen fra Nuuk omkring status. Vi siger tak til Maria Gud til Nua. Vi kan også se, at folk har travlt. Nu er klokken 00:28. Vi sagde ellers, at vi kunne få tallene lidt over klokken 12, men i forhold til antallet af stemmesedlerne og fordelingen af det, og det er stadigvæk i gang med optælling, og der skal være en overensstemmelse mellem antal, der kom ind, og stemmesedlerne, og dem, der bliver registreret, og så frem der er uoverensstemmelse, så kan man ikke arbejde med det. Så det er spændende. Det kommer til at tage længere tid, men det er også spændende. Fra Siumut, tredje største by, Ilulissat er allerede færdig. Men Sisimiut, næststørste by, og Qaqortoq. Selvfølgelig. Noah. Man holder normalt 6 ugers valgdebat, men der var kun 5 ugers valgdebat i den her omgang. Der sker en hel masse ting undervejs. Og journalisterne var der en hel masse af fra udefra. Har du set noget lignende før? Jeg
da man indførte, da man indførte selvstyret, dengang var der ikke engang så mange, da man indførte 21. juli i 2009 med selvstyret. Der har ikke været journalister fra Australien, franske eller russiske. Der kom en hel masse journalister fra forskellige lande, og det henvendte hertil en hel masse, og TV2 og DR sender direkte. Det har det aldrig nogensinde gjort. Og TV2 holdt en aftendebat, hvor der sad nogen i Qatar, og hvor der var en kæmpe stor interesse omkring Grønland. Ja, der er en stor interesse fra landet. Der er ikke bare aviser og ikke bare tv, men også radiokanaler, som har kontaktet KNR, og vi får sikkert en hel masse mad i løbet af aftenen. Vi kan også forvente, lige så snart vi er færdige med hele Grønland, hele landet, tallene fra hele landet, når vi bliver færdige, så kan vi forvente, at der kommer en hel masse journalister og prøve at få kommentarer fra partilederne. Jeg synes også, det er bemærkelsesværdigt, at jeg har boet i Australien, Brasilien, og jeg har også bemærket, at der kommer nogle journalister fra Brasilien. Det var mærkeligt for mig, en oplevelse for mig. Tora, I skal lige kigge på tallene. Indtil nu, så skal vi kigge på tal fra hele landet. Disse er ikke offentlige endnu, eller officielle endnu. Vi kan se, at der er en kæmpe stor fremgang hos demokraterne, og fremgang på 9,9, Siumut nedgang på 15%, Inuit Ataqatigiit en stor nedgang på 24,5, at der sødt med en lille fremgang på 2,6, og Rutland har fået 0,8% af stemmerne. Selvom det ikke helt er officielt endnu. Hvad har I at sige om det her tal indtil videre? Næsten halvdel. Vi har nu fået næsten halvdelen af tallene, og jeg kan se, at demokraterne har stor fremgang, og det er ikke den store overraskelse, at som opposition har haft en stor arbejde i forhold til deres kritik omkring koalitionens arbejde i Inatsisartut. Og så frem, det jeg kan fornemme, det var, at det kigger på, det kritiserer på sagerne og ikke personerne. Så derfor kan der være nogle hårde dage hos Inatsisartut, men det er vist demokraterne, som er nu bliver husket for, at nogle af dem, der kritiserer omkring folk. Og jeg tror, at Jens Frederik har indhentet en hel masse unge vælgere og kandidater, unge kandidater, som kommer ind på demokraterne. Og det er måske den nye og unge førstegangsvælgere, som måske kan se sig selv og deres værdier hos demokraterne. Jeg skal præcisere her, at disse tal ikke er helt officielle endnu, så der kan være nogle svingninger endnu. Så jeg kan se, at der er stadigvæk plads til nogle ændringer, men lige nu står demokraterne i spidsen. Kubik Lars, hvad synes du om det? Skal vi lige kigge på
personlige stemmer. Nej, det skal vi ikke lige få vist endnu. Det skal vi lige vente med. Men det største taber, nej, vi er også kigge på, den er lige blevet ændret igen. Og det sker, og det her, det er optællingerne, så er vi nået op til 93% af optællingerne, og demokraterne fører stadigvæk med 28% fremgang, og nummer 2 står IA med tilbagegang på 13, og Naleraq med fremgang på 5,9%, Siumut med tilbagegang på 17,9%, Atassut fremgang på 1,8%, og at Qutlaq har fået 138 stemmer ind, og tallene vil ændre sig løbende, men vi kan allerede se, at demokraterne fører nu, og det største taber er Siumut indtil videre. Og det har ellers været indtil nu, at det var IA, der var det største taber, hvor Naleraq overgik IA, men hvis det kan jo også være, at det ændrer sig igen, efter vi har fået tal fra de større byer. Det kan jeg forvente. Vi mangler også de store byer, Sisimiut, Maniitsoq, Nuuk, Qaqortoq, Narsaq, hvis det kan være meget afgørende, disse byer. Narsaq lyder, dem har vi ikke fået tal endnu. Det synes jeg, at det er besynderligt, fordi det er en lille by, og vi mangler også tal fra Sisimiut. Jeg bliver fortalt, at nej, vent lidt, Jens Frederik står ellers klar. Nej, men som nævnt, så står demokraterne i spidsen indtil videre. Men vi har fået nye tal fra Narsaq, det skal vi lige kigge på. Ja, tallene fra Narsaq viser, at Inuit Ataqatigiit har fået flest stemmer, men de er stadig gået til nedgang med 17,4%. Demokraterne er kommet lidt frem og har oplevet en stigning på 16,6%. Naleraq har fået en lille stigning på 9,0%. Siumut er gået lidt tilbage med 6,8%. Atassut er gået lidt frem med 0,8%, og Qutlaq har også fået nogle stemmer, 14 stemmer. Når man ser på de her tal, så er det IA, der bliver stemt mest på i Narsaq. Det er måske ikke særlig overraskende. Gubik. Ja, uran er jo også relevant i den her sammenhæng. Og Mutti og Aqaruaq, de kommer jo begge to fra Narsaq. Også Marianne Baviasen. Og også Galistat. Ja, Galistat, han stiller ikke op. Ja, men han kommer fra Narsaq. Måske hvis vi ser de personlige stemmer, så kan vi få bevis for det. Ja, og der kan vi godt se, at der er flere Narsaq-møder på top 10-listen. Jens Serra? Ja, Marianne Baviasen, hun har været meget fremmelig, også under valgperioden, hvor hun har været i Inatsisartut. Hun har hele tiden været synlig i forhold til Narsaq. Også i slutningen af valgperioden, så begyndte man at snakke om, da man også begyndte at snakke om Kvanefjeldet, hvor Trump fra USA var interesseret i de her sjældne jordarter. Altså der var hun også meget markant. Så jeg tror sagtens, det kan have spillet en stor rolle. Under valgkampen har hun i den seneste tid også været ret aktiv eller prominent i mediebilledet, hvor hun har været modstander for åbning af Kvanefjeldet til minebrug. Narsaq-møderne er meget imod minedrift på Kvanefjeldet, og det er ikke særlig overraskende, fordi Kvanefjeldet ligger meget tæt på Narsaq, og der er stor risiko for forurening. Ja, i den forbindelse så kan vi sige, at Marianne Baviasen Jensen, som har fået flest personlige stemmer med 185 stemmer, og dernæst er det Mutti Borup Egede med 118 stemmer.
Og så er det Demokraternes Jens Frederik Nielsen med 84 stemmer. Jeg sagde næsten, at billedet er vendt om, at her er det de gamle partier, eller de etablerede partier, der stadig er stærke. Gubik? Ja, det ser sådan ud. Og blandt den her top 10 på de personlige stemmer, så er det top 5, der er fra Inuit Ataqatigiit. Så de står stadig stærkt i Narsaq, og Aqaruaq er også med i den her top 10, og ligger lige 8 stemmer mindre end Agi-Matilda. Ja, det interessante er også, at Agi-Matilda Høegh-Dam er den, der har fået fjerde flest stemmer, og formanden har fået en del færre stemmer og ligger nummer 8. Ja, Agi-Matilda Høegh-Dam. Der synes jeg godt, vi kan sige, altså hun er jo også sydgrønlænder på en eller anden måde, og Agi-Matildas familie, hendes forfædre, Kim og de andre, de kommer jo også fra Narsaq. Altså jeg har også lagt mærke til, at Barmalund Kreutzmann, hende som nu bor i Sisimiut, og som stiller er kandidat, altså hun kommer jo også fra Narsaq, og hun er for øvrigt Gelistat Lunds datter. Så IA, det er mærkbart, at IA har fået flest stemmer i Narsaq. Ja, altså det er stadig tydeligt, at demokraterne er ret langt fremme, selvom det er IA, der har fået flest stemmer i Narsaq. Ja, men de har også oplevet det største nedgang, så demokraterne er igen i fremgang. Ja, Anna Wangenheim, hun kommer jo også fra Narsaq, og hun har også blandet sig en del i debatten, og hun er også meget fremmelig i mediebilledet, så det er ikke særlig overraskende overhovedet, at folk fra Narsaq har stemt overvejende på folk fra Narsaq, og med nogle enkelte indspark fra dem. Hvis det kører i samme dur, så kunne det sagtens være, at Kim får flest stemmer på vegne af Siumut. Ja, det er også det her, som vi har snakket lidt om, at partiformænd og tidligere partiformænd, de er altid lidt i konkurrence med hinanden. Ja, de få ting, som vi har set, som fremgår af tallene i kommune, så demokraterne gået en hel del frem. Så det er ikke særlig overraskende. Og så holder vi lige her, og så skal vi tilbage til Nunu og Noah. Værsgo. Vi går tilbage til Nunu og Noah. Noah, nu har vi så også fået tal fra Sydgrønland, Narsaq. Mutti og Aqaruaq, de kommer fra Narsaq, og tallene viser også, at IA er gået i tilbagegang. Men hvis vi ser samlet på Sydgrønland, altså her i sommer, er det nærmest et halvt år, at det er gået i ged nede i Sydgrønland. Der har været kæmpe problemer med isbjerge og isforhold. Kan det have spillet ind? Ja, det har haft en hel masse uheldige virkninger i forbindelse med transport. Og Sydgrønland vil også gerne have mere udvikling i fiskeriet, men det er blevet stærkt forstyrret af isforholdene dernede. Ja, også på turismeområdet. Ja, på turismeområdet har det også været til gene i forbindelse med transport, særligt med passagerbefordringen fra by til by. Ja, selv de her store turistskibe, de har været nødt til at sejle uden om Sydgrønland. Ja, de har også råbt op om, at de har behov for hjælp. Det har de sagt over for Naalakkersuisut, så de har råbt efter, at de ikke har flere indtægtskilder, og så vil de gerne have kompensation. Men så er der ikke rigtig sket noget. Ja, det er sådan nogle ting. Altså, det som naturen bestemmer, det kan vi ikke omgøre, men jeg ved ikke, om Naalakkersuisut har haft mulighed for at gøre noget, altså det ved jeg jo ikke rigtigt.
NOA, når man tænker på tallene, IA de har 12 medlemmer, og Siumut har 10. Demokraterne har 3. Vi har fået tal fra Sisimiut, så vi går tilbage til Tora. Vi skal til at få tallene at vide fra Sisimiut. Ja, det første vi skal se, det er partifordelingen, og her kan vi se, at det er Naleraq, som har fået flest stemmer og har oplevet en fremgang på 7,7%. Demokraterne har oplevet en fremgang på 19,7%. Inuit Ataqatigiit er gået ned med 14%. Og Siumut er også gået tilbage med 12,4%. Adasut er gået lidt frem med 0,8%, og Rutlaq har fået 63 stemmer. Nu skal vi så se det andet, der er interessant også, hvordan det er fordelt på personlige stemmer. Og Jens Frederik Nielsen, Demokraternes formand, har fået flest stemmer med 504, og dernæst er det Naleraqs Agima Høgh-Dam, som har fået 331 stemmer, og den tredje, det er IA's formand, Mutiborg Eged, som har fået 284 personlige stemmer. Hvad fortæller de her tal, Jens Sæder? Jo, altså, tallene fortæller, at Naleraq er gået mest frem. Og det er en gammel Siumut-by. Det er meget bemærkelsesværdigt, og det er over 70%, som har været ude at stemme, og der er sket en fremgang. Og nu kan vi endelig se Erik og Banarak, som tidligere har været i Naleraq. Hun har også fået en del stemmer i Sisimiut. Dem, der er gået mest i tilbagegang, det er IA, men så er de alligevel stadig dem, der har fået tredje flest stemmer i Sisimiut. Og det er i Qaqqata Kommune. Så Siumut er gået en del tilbage også. Ret meget. Sisimiut er jo også en fiskerby. Det kan sagtens have noget med det at gøre. Og det kan man i hvert fald drøfte, om det er. Ja, Sisimiut er en Siumut-by, og de har også en Siumut-borgmester. Men i forbindelse med det her Inatsisartut-valg, så kan vi se, at det er Naleraq, der er størst. Gubik. Ja, Naleraq og demokraterne, de har erstattet IA og Siumut. Jeg ved ikke, om man kan sige det på en anden måde. Naleraq og company er lidt større end demokraterne, eller har lidt flere stemmer. Altså det er noget, man skal bide mærke i. Det kan sagtens have begrundelse i, at vi har fået en landingsbane i Nuuk. Gengerfløsvåg er lukket ned. Man kan ikke længere rejse ind til Grønland i Gengerfløsvåg, og det var via en beslutning i 15-16, at Gengerfløsvåg ikke længere skulle være en indgang til Grønland, og den skulle flyttes til Nuuk. Og det er i Qaqqata Kommune, ja, særligt i Sisimiut, er det blevet stærkt kritiseret. Og det er også sket, mens Siumut har haft den politiske magt. Ja, her kan vi også se, at Agima Høgh-Dam fra Naleraq, hun har fået flere stemmer end sin formand, Pelle Broberg. Pelle Broberg, han bor jo også i Sisimiut. Også Hans Enoksen, han har også fået nogle stemmer. Ja, som jeg sagde tidligere i aften, han har slet ikke været tydelig i det her, under det her valg. Han har ikke været fremme, men Pele har været ude i de forskellige byer og har også været meget fremtrædende i
under tv-debatterne. Og nu vil jeg gerne bede partiformændene om at komme her til KNR TV, fordi nu er vi ved at være klar med de sidste byer, så nu skal vi gerne bede partiformændene om at finde vej til KNR TV til en endelig debat. Nu er vi ved at være klar med tallene. Der er ikke så mange byer tilbage. Og nu kan vi så sige, at de 3 byer, som vi mangler, de er lige på trapperne. Og nu skifter vi så over til Demokraternes hovedkvarter. Værsgo, Gabba. Og Jens Frederik, vi har lige set tallene. Hvordan føles det? Det er dejligt. Det er meget, meget dejligt. Jeg er glad. I har oplevet en hel del fremgang, også i Sisimiut. Hvordan har du det? Jeg er glad, og jeg tror også, at det viser, at der er lyst til forandring, og det er også noget, der giver os et kæmpe ansvar i sig selv. Så selvfølgelig er vi glade for det her resultat rigtig meget. Så har du allerede gjort dig nogle tanker omkring de nærmeste par dage? Nej, lad os lige se, hvordan det hele ender, og så må vi se, hvordan det udspiller sig derefter. Jens Frederik, klokken 1, så mødes partiformændene hos KNR TV. Du skal skynde dig op. Ja. Tak for det. Vi siger tak fra Demokraterne. Skynd jer herop. Ja, partiformændene skal herhen, fordi vi er ved at få de aller sidste tal på plads. Ja, det er Nuuk og Qaqortoq, som vist nok er de eneste, der er tilbage fra de store byer. Ja, Nuuk og Maniitsoq fik vi lige at vide. Noah, når vi snakker om det her, vi har fået tallene fra Nuuk. Vi går straks videre til Tora. Spændende. Ja, vi skal lige vise Nuuk, og partierne ser således ud, og vi kan se, at Demokraterne er størst med en fremgang på 22,8%, og dernæst Inuit Ataqatigiit med en tilbagegang på 17,2%, og Naleraq som det tredje med fremgang på 9,2%, og Siumut med tilbagegang på 10,9%, Atassut med fremgang på 1,8%, og Qutlaq med 64 stemmer. Vi skal også kigge på opdelingen af personlige stemmer, og der kan vi se, at Jens Frederik har fået allerflest stemmer med 2027 stemmer, og Muttiborg Egede står næst med 1676 stemmer. Og fra Naleraq har vi Mathilde Hødom som det tredje i listen med 702 stemmer. Ja, det er jo meget interessante tal, vi får fra det største by med største stemmeberettigede. Hvad kan I sige om tallene her? Gube Kleist, jamen, som vi plejer at sige, at dengang, da vi havde godt, så var Inuit Ataqatigiit det største, men nu er Jens Frederik sammen med Demokraterne det største i Nuuk. Og tredje størst, Naleraq, så vidt jeg kunne se. Og fjerde står som, Siumut står som fjerde størst. Og nu skal partilederne skal måske allerede i gang med dialog omkring, hvordan det skal danne en koalition. Det, jeg holder her for nu. Ja, det er jo rigtigt nok, at stemmeberettigede ud af det hele landet, stemmeberettiget i hele landet, mangler vi kun det sidste 9%. Så derfor i forhold til
svingninger eller ændringer ser det ikke ud til, at der vil være så store, men det ser ud til, at det bliver demokraterne, som med IA får magten eller står i spidsen i fremtiden det næste kommende år. Og nu skal demokraterne og IA til at klargøre sig til forhandlinger. Og det er spændende omkring, hvem der kan få flertallet ud af, hvem er det, der kan tælle til 16. Det afgørende her. Men hvordan skal jeg sige det? Enhver kan samarbejde med enhver ud fra disse tal. Og demokraterne IA har tidligere haft samarbejde. Og det er jo ikke noget nyt der. Vi mangler stadigvæk mindre byer, som vi ikke har modtaget fra. Det er 3 steder, Qaqortoq, Maniitsoq og Aasiaat. Hvor afgørende kan det være, Jens Hedder? Qaqortoq, så tror jeg, at demokraterne bliver også store, ligesom andre steder fra Sydgrønland. Og jeg kommer ikke til at rykke på rækkefølgen her. Ligesom Kubik sagde, så vil jeg også gerne sige, at det er spændende, om demokraterne og Nalerak kan samarbejde. Her i debatten med partilederne i går, så sagde det alle sammen, at det kan samarbejde med alle. Men Nalerak holdt sig ikke tilbage med hensyn til at det beskytte grønlænderne. Det var et krav. Så det bliver spændende omkring, hvordan det går, og det kommer til at gå med forhandlingerne. Men Aasiaat har også været en stor IA-by. Det kan også rykke sig der lidt. Men hvis vi kigger på hele billedet af Grønland, så ser det ud til, at det er demokraterne, der afløser eller erstatter IA, og Nalerak her har erstattet Siumut. Og som nyt kan vi sige, at det vi ikke tit siger, at Naja H. Nielsen står på i top 10-listen, hvor vi ikke står som nummer 2. Naja sagde ellers, at hun vil stille op igen, men jeg kunne ellers forestille mig, at hvis hun ikke stillede op igen, så vil IA tabe nogle vælgere. Det er typisk grønlændere, der snakker dansk, der vælger Naja. Vi holder her. Vi kommer lige tilbage til Nuno og Noah. Ja, Noah og Nuno. Det klinger så godt. Noah. Vi kan se, at der sker noget historisk. Er det sket før? Vi har aldrig set så store ændringer før. Dengang, da man indførte hjemmestyret tilbage i 79, så har det største parti altid været, og der har været en langsom udvikling, hvor Atassut og Siumut var det største, og gennem mange år så har IA så har der været svingninger mellem Siumut og IA de sidste mange år, hvor Siumut og IA var det største partier. Men det, som nu er i forandring nu, det er demokraterne og Nalerak. Den store ændring, den ser man ikke engang i andre lande. Den har man aldrig set
Demokraterne havde kun 3, og Naleraq havde kun 4, hvor koalitionspartierne havde 11, og det andet med 10, hvor sådan en omvæltende skift og forandring har man aldrig set før. Ruben Olsen, hun er kendt i verden. Q's Greenland, men hende har vi ikke set overhovedet i listerne her. Men vi kommer til at se, hvordan det ser ud i forhold til, når vi ser det fulde tal. Og vi ser kun top 10-listen af de enkelte byer. Og i forhold til opdelingen, den her danske metode, det er den, man benytter i forhold til opdeling af mandaterne hos Inatsisartut, og den benytter man. Nogle gange kan der være nogen, der kommer ind på baggrund af vælgerne hos partierne, der kan hive andre frem op og give dem mandater. Men vi kan allerede se, at Jens Frederik Nielsen, som med Pelle Broberg og Mathilde og Mutti har fået bliver medlemmer af Inatsisartut, selvom de ikke har fået det største vælgere. Det er ret matematisk, men den hedder dansk systemet. Så det er afhængigt af, hvor mange partierne har valgt ind, der er afgørende, hvor mange der kommer ind. Så det er meget svært, stadigvæk meget svært at sige, hvem det er, der kommer ind. Men i forhold til at danne sig en koalition, der plejer at være 31 medlemmer i Inatsisartut. Så indkalder man afhængigt, hvem der skal danne en koalition. Så kan man indkalde, for eksempel, så kan man måske indkalde dem, der har fået under 100 medlemmer, for eksempel. Men i den kommende tid, med hensyn til at danne en koalition, så kan det være afgørende omkring det enkelte partilederne. Hvem er det, der kan snakke sammen mellem partilederne? Hvem er det, der kan sammen mere end andre? Vi så jo i starten af 80'erne, så var Siumut det største parti, men dengang var Jonathan Motzfeldt sammen med Aqqaluk haft nogle gode samtaler og gode samarbejde og var gode venner. Så det er disse meget afgørende ting, bare at kunne snakke sammen. Partiledernes afslutning, man udelukker heller ikke hinanden og siger ikke, at det vil heller hælde mod venstre eller højre eller blåt eller rødt. Det er også normalt, at man siger det. I forgårs under valgdebatten var det Mads, der var overstyre og ellers spurgte dem, hvem er det, I ikke kan snakke I ikke kan samarbejde med. Men der var der ikke noget konkrete bemærkninger om. Men så er det meget spændende omkring, hvem er det, der kan lave nogle kompromiser. Og det næste er, det er den koalition og oprette naalakkersuisut, og det kan tage lidt tid. Men vi skal også huske, vi har også kommunevalg. Der kan gå op til 2 uger, eller hurtigere, eller lidt hurtigere. Hvad kan vi forvente? Det kan måske være meget svært at danne en koalition på grund af den store forandring. Mange kunne have måske forventet, at Inuit Ataqatigiit selv med tilbagegang kunne være i spidsen igen, men resultaterne viser,
at nu skal der laves en helt anden form for koalition, så det er meget spændende, hvor meget tid det skal bruge, eller om der kunne være nogle dialoger allerede i gang lige nu. Men vi skal nok have en hel del ting at behandle, og vi har ting at nok af opgaver. Man kan jo sige, at demokraterne, der gik ud af koalitionen og sagde, at det ikke kan længere have samarbejde, kan der være en indflydelse omkring den kommende samarbejde? Det vil afgørende, hvad der står i koalitionsaftalen. Og i forhold til selvstændighedsprocessen, hvor hurtigt det skulle være, demokraterne under hele valgdebatten har sagt, at det ikke tager selvstændighedsarbejde som det første prioritet. Det vil gerne have en stabilt grundlag først. Men vi ser heller ikke, om det bliver demokraterne, der bliver i spidsen. Vi har ikke endnu fået at vide omkring det endelige tal. Men i forhold til statsdannelsesarbejdet, i forhold til arbejdet og bane vejen dertil, så det vil fylde meget i forhandlingerne mellem partierne, altså statsdannelse og selvstændighed, og forsvar selvfølgelig, hvor vi er i navlen i verden, hvor USA har stor fokus på os. Og jeg tror, det var i forgårs, i mandags, hvor Nalerak jeg skulle lige til at sige, at Pelle Broberg sagde jo, at fiskeriloven skal fornyes hurtigst muligt, så vi kommer til at se, hvor meget det kommer til at følge. Vi skal nu til at kigge på en helt nye tal. Ja, nu har vi de midlertidige landsdækkende tal, eller de foreløbige landsdækkende tal. Dem skal vi lige se nu. Hvis vi lige tager den her først, det er vist den der, og det er jo de tal, som vi så her for ikke så længe siden. Nu er det 92%, der allerede er blevet optalt, undtagen Asiat og Manitou. Og her kan I se, at det største parti, det er demokraterne, som har oplevet en fremgang på 21,4%. Derefter er det Nalerak, som har oplevet en fremgang på 11,7%. IA har oplevet en nedgang på 15,3%. Siumut har også oplevet en nedgang på 14,3%. Og Dasut har oplevet en lille stigning på 0,2%. Og Rutlaq har fået 256 stemmer. Og nu skal vi også se de personlige stemmer. Og her kan man se, at ifølge tallene på landsplan, eller i hvert fald de foreløbige tal på landsplan, så er den største stemmesluger, det er Jens Frederik Nielsen, demokraternes formand, som har fået 4.419 stemmer. IA's formand, Muttiborg Egede, er nummer 2, og han har fået 2.954 stemmer. Og så har vi nummer 3 fra Nalerak, Aki-Matilda Høegh-Dam, som har fået 2.561 stemmer. De tal, når man ser på dem, hvilke kommentarer har I så at byde på, Jens Rak? Ja, den største fremgang, det er demokraterne. Og de står til, så det er som om man ikke kan nå at indhente dem. Og IA er dem, der har oplevet den største tilbagegang, kan vi se. Så det bliver spændende at se tallene fra Asiat, fordi Inuit Ataqatigiit, om de oplever fremgang igen der, således at de
at deres tal kan blive større end Nadaraqs tal. Men Maniitsoq bliver også spændende, fordi der vil vi se, hvem der er gået frem der. Hvis Nadaraq får en del stemmer der, så kan man regne med, at de måske bliver nummer 2 i alt. Gubik? Ja. Jens Sæders udmeldinger kan jeg ikke sige noget imod. I det her billede, så kan man se, at der er rigtig mange stemmer for Jens Frederik Nielsen set i forhold til nummer 2. Og Agi-Mathilde Høegh-Dam. Hun ligger ret tæt på Muttis stemmeantal, men så skal man også lægge mærke til, at hun har fået flere stemmer end sin formand indtil nu, selvom hun var Siumutter bare for indtil et par dage siden. Ja, det er det, vi har været meget spændt på, altså hvor stort et spænd der kommer til at være. Jens Sæder? Ja, den del er meget spændende. De her unge, som er gået til stemmeurnerne, det har vist haft en væsentlig indflydelse. Og det er de unge, der er meget opmærksomme på samfundsforholdene og hvad der rører sig. Og det er studerende, eller det er sandsynligvis de studerende, der er tale om, som har været ude at stemme i stort antal. Og Mutti har jo også fået en hel del stemmer, men jeg lægger mærke til, at Aqadussia Jeremiassen har endda fået flere stemmer end dem, der har fået flest stemmer fra Siumut. Han har endda fået nærmest dobbelt så mange stemmer. Og Aqadu har også ført en god valgkamp, det er man nødt til at sige. De her tal, hvis vi kigger på tallene fra 2021, for eksempel Demokraternes formand Jens Frederik Nielsen, i 2021, så fik han 494 stemmer. Og Muttibob Egede fra Inuit Ataqatigiit, han fik 3.384. Vi kan se, der er sket et skift i tallene, og der er sket en lille nedgang for Mutti. Han har lidt over 2900 nu, men Jens Frederik, han har fået rigtig, rigtig mange flere stemmer, det kan vi se her. Han gik fra cirka 500 stemmer sidste gang, og nu har han over 4.400 stemmer. Ja, det er rigtigt. Man skal også lægge mærke til, i 2021, der var demokraterne på landsplan. Der var der måske under 2500 stemmer på landsplan, så det er en kæmpe fremgang. Det er nærmest en tredobling, eller det er cirka en tredobling, som de er gået frem. Det er noget, der er meget, meget mærkbart, og Siumut, de er gået en hel del tilbage, skal man også lægge mærke til. Inuit Ataqatigiit, de havde cirka 10.000 stemmer sidste gang, og nu er det omkring 5.000 stemmer. Ja, det er vist nok lidt over 5.000 stemmer, sandsynligvis, som de har fået, når man tæller det her op. Ja, det her er også ret interessant. Kim Kielsen, som under sidste valg fik 1.845 stemmer, og Erik Jensen, han fik 1.186 stemmer. De her tal, de her nye tal, eller i hvert fald de foreløbige tal, som vi har, fordi vi har jo ikke fået alle tallene endnu, vi mangler stadig 2 byer, men Kim Kielsen som eksempel, han har kun fået 585 stemmer indtil videre, og Erik Jensen har fået 562 stemmer. Det er en ret markant nedgang, og selvfølgelig mangler vi stadig 2 byer endnu. Men Jens Sæder? Ja, det er rigtigt. Mutti har også oplevet nedgang i forhold til de personlige stemmer. Men Maniitsoq og Aasiaat, når vi ser tallene for de 2 byer, så vil vi se, om han kommer op på et tidligere niveau. Det vil også være spændende. Jeg går lige tilbage til det partifordelte stemmer. Vi kan se, at tallene ændrer sig lidt endnu, fordi 97% af stemmerne er blevet optalt nu. Og nu kan vi se, at dem, der har stemt på demokraterne, dem er der 8.229, der har stemt, og Nadaraq er der 6.146, som har stemt på. IA er der 5.536, der har
stemt på. Siumut er der 3.925, der er stemt på. Atassut er der 1.956, der er stemt på. Og det her nye parti, Rutlaq, de har høstet 256 stemmer. Men det er de foreløbige tal. Og selvfølgelig er det ikke blevet officielt godkendt endnu. Det er først, når der er blevet lavet en fintælling, at de kan blive godkendt. Men det er de tal, vi har indtil nu, og det er de tal, som vi har fået fra selvstyret. Ja, det er rigtigt. En ting, man skal lægge mærke til, det er på landsplan, altså stemmeprocenten. Her kan vi se, at den er på 65% indtil videre. Det vil sige, at der er ikke sket en særlig stor ændring siden sidste valg. Og hvis ikke jeg husker forkert sidste år, under sidste valg, så lå den vist også på 65%. Men de stemmer, der skal opgøres endnu, der er det sandsynligt, at der er måske kun 1000 stemmer, der skal tælles op. Det kommer ikke til at batte så meget. Ja, nu får jeg at vide, at vi har fået tallene fra Asiat, og de er ved at sætte dem ind. Mens vi venter på den, så går vi tilbage til Nunu og Noah. Noah. Ja, Noah. Vi har næsten fået alle tallene, og vi kan sige, at partiformændene er ved at komme drypvis ind i KNR-TV. De er ved at være klar. De står her. Og vi har også en del medarbejdere, journalister, som kommer ind. Noah. Tallene viser, at demokraterne har fået flest stemmer sammen med Naleraq. Nye ansigter. Skal vi begynde at regne med, eller hvad? Ja, Inuit Ataqatigiit og Siumut. De har oplevet en hel del nedgang. Det vil utvivlsomt være sådan, at der er nogle af dem, som ikke kommer ind på vegne af Inuit Ataqatigiit og Siumut. Vi ved ikke præcis, hvem det bliver endnu, som ikke bliver valgt ind til Inatsisartut igen. Fordi vi har jo næsten fået alle tallene, vi er ved at få tallene fra Asiat. Men en så stor tilbagegang, det betyder, at der er medlemmer, som ikke kommer ind i Inatsisartut igen fra Siumut og IA's side. Og så på den anden side, Naleraq, der sker det også flere gange fremgang. Vi kommer til at se nye navne, også for demokraterne. Der kommer også til at være nye. Og hvordan i forhold til, hvordan de danner regering, jeg ved ikke, hvem der snakker bedst sammen, men det er nye personer. Vi siger farvel til nogle, og så siger vi goddag til nogle andre. Så det er meget spændende. De her 31 Inatsisartut-pladser, hvem skal de mon besættes af? Og nu er vi i slutspurten med at få optalt det sidste tal. Hvis vi kigger på valgkampen, så er der i Qaqqada GU været valgdebat, hvor der har været en hel masse vælgere, som kom og deltog. At der er sket et skift, det tror jeg fuldstændig det kunne være. Der har været en hel masse førstegangsvælgere, også her i Nuuk. Hvis man kigger på de unge, som skulle stemme for første gang, altså dem har man set mange af. Så Qaqqada GUX, valgdebatten der, det har også gjort noget for førstegangsvælgerne i forhold til de her partier. Det kunne sagtens have været en del af grunden til, at der er sket så stort et skift. Vi ved også, at demokraterne har samlet et stort tal derfra, så det er meget spændende. Ja, vi kan også sige, at vi nu har lavet udsendelse i 5 timer, snart 6 timer. Og du har også snakket med forskellige kandidater. Det, man skal lægge mærke til, det er, at de vælger ud fra deres egen overbevisning, og så skal man også lægge mærke til, der er udfald i lyden.
den måde, man vælger på, er den ændret? Jeg ved ikke, om den er blevet ændret, men man kan lægge mærke til, at når man snakker med de unge, for eksempel de her unge førstegangsvælgere i Qaroq, som man snakkede med, der snakkede de om, at de selv ville vælge dem, som de selv synes repræsenterede deres værdier bedst. Og der var også nogle af dem, som vi snakkede med, som endda sagde, altså, at de her udenlandske påvirkninger, dem gik det ikke så meget op i, men at det gik op i de ting, som gjorde noget for dagligdagen her i landet. Det var de ting, der blandt andet blev sagt. Så jeg tror også, at partierne jo altså, de skal jo selv vurdere, altså dem, der har fået, dem, som har vundet den her omgang, de står jo godt, men dem, der har blevet nedgang, de skal så snakke om, altså hvor er det, at der er sket en mangel, eller hvor er det, vi har været for utydelige i vores politik. Alle de her ting, det er noget, som de skal evalueres på de kommende dage. Meget spændende. Hvis vi ser samlet på hele landet, så er det 65%, der har været nede at stemme. Det er ikke en særlig stor ændring set i forhold til valget i 2021. Ja, og de her tal, de er jo heller ikke officielle endnu, så jeg ved ikke, om det kommer til at være en ændring. Det kan være, at der bliver hele 66%. Noah? Men det rekorden i 83, det var, at 76% af vælgerne af de stemmeberettigede kom og stemte. Det lader til, at vi ikke kommer til at nå den rekord. Så der bliver sagt, at der er forskellige generationer, som man er nødt til at gå igennem, for at hvis man skal forhøje de her stemmeprocenter. Men nu kan vi sige, at partiformændene er ved at komme ind, og nu skal vi skifte plads, og vi skal skifte mikrofoner og andet. Vi skal give vores mikrofoner til partiformændene, men 96% af de stemmeberettigede stemmer er blevet optalt. Så vi er ved at komme igennem alle tallene. Det er spændende, hvordan resultatet vil være fra Asiat, fordi Asiat før i tiden har været en stor IA-område, og nu vil vi se, om det stadigvæk holder, fordi Inuit Ataqatigiit er grundlagt i Asiat, og derfor er en stor Inuit Ataqatigiit-by. Så vi vil se resultaterne, hvor nu man er i gang med at forberede det sidste tal fra Asiat. Der sker måske også noget overraskende der. Vi kan allerede se tallene her, hvor demokraterne har fået 30,8% af stemmerne, hvor Naleaq 23%, IA 22,2%, Siumut 14,7%, Atassut 7,3% og Rutlaq med 1% af stemmerne. Hvis vi skal opdele dem i Inatsisartut-pladserne, og hvor mange der får pladserne fra partierne, hvem af disse partier kan have flertallet Inatsisartut. Vi har også set en meget lille flertal det seneste valgperioder, hvor der også er sket nogle mistillidskvotum, som kan være meget anstrengende hos koalitionen, hvor man kun har én i flertal, for eksempel. Og det kan ende med, at der udskrives valg i ugetide på grund af det. Så nu må vi se, om der vil være et større eller mindre
flertal med mange flere i flertal. Om det bliver 2 eller 3 eller 4 partier, der skal. Og dertil vil der også være nogle kompromiser, værdier, hvor det ikke stemmer overens på tværs af partierne. Men nu vores aften er ved at ende. Hvis vi kigger lidt tilbage på aftenen, vi har haft kontakt med Umanak, Sisimiut, Rarotto og Nuuk. Vi så også en udsendelse, indslag fra Danmark. Grønlænderne fra Danmark, det følger også med. Ikke overraskende nok. Det har måske stået hele natten, og måske det er jo også 4:30 i Danmark. Men ja, mens vi afventer tallene fra Asiat, skal vi lige høre fra Nive Nielsen. En musikvideo fra Nive Nielsen. Men så vil jeg lige spørge Matti, er det nu, vi ser aften? Ikke helt endnu. Men vi ser lige en musikvideo, så siger vi tak derefter.
Vi kan nu sige, at vi har partilederne, de 6 partilederne her, vi har sammen med dem her i studiet, hvor vi har samlet dem, som vi skal have en lille afsluttende debat med. Vi mangler stadigvæk tal fra Asiat og Qaqortoq, men det er afhængigt, hvornår det kan blive her, og hvor meget det kan ændre på tallene. Det er ellers meget afgørende, men tallene viser allerede, hvor sandsynligt det allerede er. Men det vi kan sige nu, for eksempel opdelingen her, at stemmeprocenten, eller stemmerne i hele landet, 98% ser nu således ud, hvor demokraterne har fremgang på 21%, Nalerak fremgang 12,1%, IA med nedgang på 15%, Siumut med nedgang på 14,5%, Atassut med en lille fremgang på 0,2%, og til sidst Rutler har fået stemmer på 264 fra hele landet. Sådan ser stemmerne ud, og hvis vi kigger på det top 10-listen af hele landet, den største slemmesluger bliver Jens Frederik Nielsen, dernæst Mutti Borup Egede, tredje er Mathilde Høgdam fra Nalerak og partifællen Broberg på nummer 4, og på nummer 5 har vi Anna Wangenheim fra Demokraterne, og nummer 6 Aqalusad Meremesen, 7 Erik Jensen, nummer 8 Kim Kielsen, nummer 9 Jens Nabardok, og til sidst på nummer 10 har vi Nivi Olsen fra Demokraterne. Som I nok kan se, så har vi samlet partilederne. Efter vi har samlet dem her, kan vi holde en kort debat. Tallene ser således ud nu. Og det optalte på 98% ser sådan her ud, og det nuværende tal viser, at demokraterne er vinderne af valget. Tillykke, formand for demokraterne. Nu, I kan også se resultaterne her. Hvis I nu skal se om resultatet, formand for demokraterne Jens Frederik først. Ja, det er selvfølgelig også overraskende for os. Vi har været forhåbningsfulde, og vi har sagt, hvad vi mener klart og ud til befolkningen, men vi havde ikke forventet, at det ville være så stort. Men vi er selvfølgelig glade, men jeg ved også, at det her betyder et kæmpe stort pligt og ansvar for os, og der vil være nogle forhandlinger og dialog fremover. Selvom vi er færdige med valget, så er politikken kun lidt i gang. Lige i gang. Nummer 2, som Nalerak. Hvad er det, der var succes hos jer? Ja, det er nok omkring, at vi vil gerne arbejde for hele kysten, og det er blevet modtaget ret godt. Og en af succeserne kunne måske være, at formanden med den samme politik, som blev erstattet af mig, og vi viste også, at vi havde den samme politik, og det skulle for samfundet ikke være bekymret over. Det største tabere, det var koalitionspartierne. Mutti Borup Egede, hvad synes du omkring resultatet? Vi respekterer selvfølgelig resultatet af valget, og jeg er meget glad for, at der var så mange, der var ned og stemme, og det er en af de ting, som vi var bekymrede over.
Men derimod med respekt af valget, men det ansvar har vi siddet med på det seneste valgperiode, og vi har kørt en masse forskellige sager og projekter, og det er også noget, som er blevet vurderet af samfundet, men realisering af disse projekter er ikke haft effekt på samfundet helt endnu, og der kan man se, hvilken effekter man har sat til formål. Man har fortalt dem omkring fra den anden vinkel, og nu vil vi fra vores side fortælle, hvordan det ser ud ved realisering af disse projekter, og det vil blive realiseret det næste kommende år. Erik Jensen, formand for Siumut, at man kan sige, at Siumut er det største taber, kan man sige. Hvad har du at sige til det? Hvad kan du sige om det? For det første vil jeg benytte lejligheden at sige tillykke. Det største vinder af partierne og med største fremgang. Nu er du formand for den største parti, og dette giver en stort ansvar for samfundet, og jeg kan se, at du godtager den, og god vind til jer fremover. Jeg som formand for Siumut har det dårligste resultater nogensinde, og jeg påtager mig hele ansvaret. Og derfor respekterer jeg fuldt ud, hvad samfundet har at sige om det, om valget. Og Siumut stiller op for at arbejde, for at hjælpe alle stederne i Grønland, og vi har arbejdet med det største skridt i samfundet, og det har kostet rigtig meget, og det fulde ansvar ligger hos mig, og jeg skal det er meget nu har jeg en pligt til, at jeg inviterer hovedbestyrelsen og drøfte omkring, hvordan vi tager det næste skridt. Derefter kan vi vurdere, kigge på, hvad vi gør omkring det historiske ting, der er sket, og kigge på Siumuts grundlag og Siumuts historie, som vi har kørt indtil videre. Og situationen er alvorlig nu, og det tager vi alvorligt. Kan man måske sige, at ligesom man gør i andre lande, har du tanker om at træde tilbage som formand? Vi kigger på forskellige muligheder, og hvad vi siger omkring partierne. Lad os lige sove på den først, og så ser vi, hvad der sker i de kommende dage. Men jeg tager hele ansvaret. Jeg vil ikke holde mig tilbage til at trække ud, fordi jeg skal nok holde mig på ansvaret. Jeg vil ikke gå væk fra ansvaret. Hvad synes du omkring det? Ja, for at sige det lige ud. I 1980'erne, så har vi set fremgang hos Atassut siden 80'erne, og nu har vi set fremgang de sidste 2 valgkampe, og det viser, at borgerne stoler på det, som vi siger fra Atassut. Vi er et stabilt parti, hvor vi siger, at vi gerne vil stabilt fremad. Og det er ikke særlig overraskende, at når vi fremstår som et af de etablerede partier, hvis vi skal sammenlignes med de nye partier, så er vores konkurrencedygtighed anderledes, fordi vi har nogle rødder, hvor vi ikke rigtig kan ændre vores meninger sådan fra dag til dag. Men når det er sagt, så kan vi se, at den her fremgang, som måske ellers ikke er så stor, men når vi kigger på den fremgang, så betyder det jo ellers, at vi nogle gange har mistet medlemmer i Inatsisartut, men borgerne har sagt, vælgerne har sagt, at Atassut skal bestå, og det er vi glade for at folk stoler så meget på os. Så for at sige det helt personligt, så er jeg meget glad for det. Og jeg siger mange tak til vælgerne, og jeg vil også gerne sige stort tillykke til Jens Frederik. Rigtig godt resultat.
Carl Ingemann, hvordan kan du vurdere jeres resultat? Ja, jeg vil også gerne sige tillykke til alle sammen, og tusind tak. Som et nyt parti, så vil jeg gerne vurdere det således, at sådan direkte, når vi er kommet med på scenen i den seneste tid, og hvor vi har prøvet at komme på scenen. Da vi så endelig kom på scenen, så var vi meget glade for det, men resultatet er ikke noget at råbe hurra for. Men vi er kommet derind, hvor vi gerne vil. Og vi håber, at vi vil opnå gode resultater i fremtiden også. Jeg har lige fået at vide i øret, at de landsdækkende tal, som vi har fået, de her, der er Nuuk stadig ikke kommet med. Men de foreløbige tal, som vi har, viser, at demokraterne er i fremgang. Demokraterne, hvis I skal danne regering. Jeg har lige fået at vide, at nu er man i gang med at indtaste de korrekte tal, og vi kan se, at vi har optalt 88% af tallene medregnet nu. Så jeg vil gerne spørge demokraterne, er I klar til at indgå aftaler til den regering? Det ser ud til, at de kommer til at få de fleste stemmer. Hvem kigger I til først med hensyn til forhandlingerne? Ja, fra demokraternes side, så er det vigtigt, at vi rækker hånden ud til alle. Og det er en tid, hvor vi er nødt til at stå sammen, når man tænker på, hvad der sker uden for vores lands grænser. Så fra demokraternes side, så vil vi gerne være åbne for at snakke med alle partier, og jeg synes, det er vigtigt, at vi skal søge fællesskabet, særligt når man tænker på, hvad der sker udenrigs. Ja, det kan være, at nogle af de ting, som vi skal prøve at blive enige om, det er meget tunge. Men det er vi nødt til at gå åbent til. Hvilke svar vil I først få svar på fra de andre partier? Ja, vi har jo gået til valg på for eksempel fiskeriområdet, hvor vi gerne vil have ændret nogle ting. Vi er gået til valg på, at der er andre love, som er blevet lavet, og andre er blevet vedtaget, som skal justeres. Så vi er også gået til valg på, at vi skal have en rolig kurs i forhold til USA. Og i forhold til statsdannelse, der skal vi først bygge fundamentet. Vi skal ikke bygge huset fra skorstenen ned. Det er alle de her ting, som vi har lovet at gå i krigskravene på, og det kommer til at danne grundlag for vores forhandlinger. Men som jeg sagde, vi rækker hånden ud til alle, og vi står klar til at mødes med folk og med de andre partier, og det har vores land også behov for. Hvis man kigger på de foreløbige tal, så kan man se, at demokraterne og Naleaq står ret tæt sammen. Vil I indkalde dem, eller er der allerede nogle ting i forhold til statsdannelse, som I måske er uenige om? Ja, vi skal selvfølgelig snakke med dem, ligesom vi skal snakke med alle partier. Naleaq har også oplevet en meget pæn fremgang. Og i hvert fald ud fra det, som vi kan se i forhold til de her tal, så er det de næststørste parti her i landet, så man kan ikke komme udenom det. Men jeg synes, jeg også er nødt til at sige, at de andre partier, dem vil vi ikke udelukke på forhånd. Grønland har behov for, at vi står sammen, så det kommer til at være udgangspunktet for vores forhandlinger. Altså, på verdensplan, så sker der mange store ting. Og det er også vigtigt, at vi skal have én røst, én stemme, én fælles stemme. Et spørgsmål til Pele Broberg: hvor åbne er I for et samarbejde? Da vi afslutningsvis til partilederrunden, så var vi meget tydelige. Vi udelukker ikke hinanden. Man kan kun føre politik via samarbejde, så jeg regner fuldstændig med, at her i de næste par dage, så vil vi snakke med
dem, der bliver valgt ind i forhold til, hvilken situation vi står i, og hvilke kompromiser vi er villige til at gå med til. Men så vil jeg også sige, jeg tror ikke, vi er så forskellige fra de andre partier, der bliver valgt ind. Og vi forestiller os også, at det skal foregå på en pæn og rydelig måde. Og ikke mindst, uanset hvor meget de har prøvet at påvirke os udefra, og uanset hvilken diskurs de har prøvet at tvinge på os, så er det vigtigste for os, at vi kan deltage i en rolig fremgang for hele kysten. Så jeg regner fuldstændig med, at hvis vi bliver kaldt ind til forhandlinger, så vil vi deltage i forhandlingerne selvfølgelig. Et spørgsmål, hvornår starter forhandlingerne? Jens Frederik Nielsen, ja, vi skal lige få såret først og tykke på det hele. Vi skal også tale med partiledelsen, men her i den nærmeste tid, så er vi nødt til at snakke om forholdene, fordi landet har behov for politisk ledelse. Og Muti har markeret først til at svare dertil. Ja, vi står selvfølgelig klar, og vi har også sagt tillykke til jer inde ved siden af. Det glemte jeg lige at sige under tv-udsendelsen. Men forhandlingerne skal også have et indhold. Vælgerne har vist, hvem de vil give muligheden for at føre an. Nu skal partierne så, altså dem man kan kalde de 2 nye partier, dem har man sat sig for, at de skal være førende. Hvad har de så at tilbyde? Hvad vil de gerne samarbejde med? Hvad vil de gerne samarbejde om? Fra IA's side, så har vi aldrig løbet fra ansvaret. Men når det er sagt, så har vi også nogle værdier, og derfor glæder vi os rigtig meget til at høre, hvad det er, man gerne vil gives i udsigt. Jensen, ja, vi står i samme situation. Vi har store reformer og nødvendige reformer efter vores mening, som vi har prøvet at udføre. Mindre bygder, indhandlingssteder og mindre bosteder. Der vil jeg gerne vide, hvad man gerne vil på de områder. Vi har behov for en uddybende debat om de her forskellige ting, og der glæder vi os til at høre, hvad de præcis det mener, og hvilke løsninger man vil prøve at finde på de områder, fordi det er vores lands befolkning, samtlige bosteder, hvordan vil vi udvikle dem, ud fra vores værdier. Og de ting, som vi har gået til valg på, det er selvfølgelig ikke noget, vi går væk fra, men vi vil gerne samarbejde, og vi vil gerne, og det har vores historie også vist. Akkurat Emirsen. Ja, det handler også altid om, hvad man kan mødes om med hensyn til de forskellige partiers værdier. Og i forhold til, hvad vi kan give køb på, og hvad man må sluge, det vil vi selvfølgelig være nødt til at tale om. Så jeg kan ikke sige på nuværende tidspunkt, at fordi vi begge er højere, at vi kan blive enige om alting. Så vi skal også først lige se, altså vi skal også først lige sove på det, fordi man skal lige sove på alting. Men helt grundlæggende, og der har vi altså også været med til at tage et stort ansvar. Vi har været med i naalakkersuisut-koalitioner siden 1995. Så uanset hvordan, så bliver det et spørgsmål om, hvad man kan mødes om, og det er også det, der bliver centralt. Fordi det giver et ansvar, at man bliver det største parti, og så kommer det selvfølgelig også an på, hvor god deres kaffe smager, som man siger. Til slut, Karl Ingemann, vi ved ikke, hvad de endelige tal bliver, og vi ved heller ikke, om I kommer ind i Inatsisartut. Men vil du gerne sige noget? Hvad skulle det så være, man er opmærksom på i forhold til de partier kort? Jeg synes, at fiskeriloven er afgørende her. Vores fiskere, den har vi kigget på meget nøje og fundet nogle ting, der skal løses. Og den situation, som Grønland nu sidder i som centrum i verden, og så vi bliver nødt til at køre økonomien efter beliggenheden af Grønland. Så kan vi sige,
til dem, der sidder her, formand for Nalera, formand for Siumut, formand for Rutler, formand for Demokraterne, formand for IA, formand for Adasut. Tak til jer. I lige måde. Så skal vi til at runde udsendelsen af med valgdebatten, valgaftenen. Tak til alle lyttere og seere, dem der arbejder her, og politikere og vælgere. Tusind tak for i aften.